klaver, det er jo et fantastisk instrument, fordi man kan det hele. Man har jo hele orkestret. 88 tangenter, det er alle de toner, der overhovedet er i musikken. Man lærer ligesom at tale musikkens sprog, ja, når man går til klaver. Og lærer noderne. Man kan være solo nogle gange og spille selv. Ja. Man er ikke afhængig af at spille med andre. Men der er også utrolig gode muligheder for at gå med i samspil med andre instrumenter. Det kan både være lyst, og det kan være mørkt, og det kan være glad, og det kan være trist. Jeg kunne simpelthen ikke forestille mig andet end at spille klaver. Nej. Kan du? Nej. Jeg er klaver. Vi er klaver.